Hej, jeg hedder Katrine, og det er ret nyt for mig, det her med at lave videoer. Men jeg vil starte med at måske lave en video om, hvordan jeg gør mig klar til en fødselsdag, fester eller sådan noget. Og måske hvordan jeg har det med mit liv, for ja, og sådan noget. Men jeg hedder Katrine, og jeg er 12 år gammel. Ja, i dag, som min første video, skal jeg lave en brevkasse. Og hvad man skal gøre, når man er dreng for at score, måske. Og min råd er, at jeg siger ikke, nej, jeg vil i hvert fald prøve på det godt. Første brev til at komme fra min venindes kusine. Ja. Og til spørgsmålet er, det hun stiller mig der, jeg kan faktisk godt huske mit hoved, for jeg forklarede godt. Ja, men det hun stiller mig der, spørger hun om, der er en dreng på en skole, som helt prøver at imponere hende sådan noget. Men hun er ved at blive rigtig træt af det. Hun vil ikke sige, at hun ikke kan lide ham. Hun ved, at han har gjort så meget for hende. Men hun heller ikke kan lide ham, hvad hun stopper. Og man så siger til personen sødt, at hun skal stoppe. Det mit bud, det er nok, jeg har prøvet det. Det har faktisk aldrig prøvet det med. Så det jeg vil gøre, det er, at jeg vil gå hen til personen og sige, hey, du er sød, men jeg kan faktisk ikke lide dig som kæreste, hvis det er det. Men så vil du godt besøge at være, men håber virkelig selv, at du gør det. Ja. Det er lige en lille bror, kom hjem. Så gør det. Ja. Andet spørgsmål, det kommer fra min bedste veninde. Ja. Ej. Som I kan nok se, så er jeg faktisk ret morsom, hvis I forstår, hvad jeg mener. Ja. Men spørgsmålet lyder sådan her. Eller, nu kan jeg også sige det fordi, og i den her runekortsklasse. Hvad sagde jeg? Nej, en der hedder Rune, nej, ja, det jeg snakker om, den hedder Christian kortsklasse. Nej, den hedder Christian kortsklasse. Han er sådan ret bummikker. Han blev med at sige til hende, at jeg elsker hende, hvis jeg gifte sådan noget. Hun har sagt, vil du godt være sød og lade være? Hun har sagt, at hun lærer. Og nu er hun så bange for, at hun bliver rigtig super, fordi vi plejer at være rigtig gode venner. Men det jeg vil gøre, han har sagt, at han siger til lærer. Det jeg vil gøre, det er nok at gå hen til ham, sige til ham, vi kan godt være venner, men jeg gider ikke mere. Det er min bedste bid. Han var det sidste på date. Nå er jeg spændt. Pow! Det er det værste. Min kusine. Hun er 14 år. Hun havde en kæreste. Vi var altid sammen. Ja, altid. Ja, så. Ja. Luk ud igen. Luk lige døren. Det er bare min lille bror. Ja, så ja. Vi var altid sammen. Han var en utro. Han var utro med hende. Anna var vildt irriterende, synes jeg. Men nej, men han virker totalt useriøs, gør han? Det gør jeg sgu. Nå, men han var en utro, og hun fandt sig ud af det. Måde med, at hun må gå med sin veninde, og så var en restaurant, hvor hun så sig på sammen. Sådan lidt det. Ja. Men
mit bedste råd, hvis I møder nogen, eller har en kæreste, der ønsker med jer, jeg vil nok slå op med dig sådan udsmål. Fordi det betyder, at hun ikke kan lide jer. Men mindre, at han kommer og siger undskyld og næst. Jeg er ret useriøs, men altså. Slå op med ham. Fordi han har haft en anden pige eller dreng. Ej, nu har jeg bare snakket om det, dreng. Men en pige kan også godt være. Slå op med ham. Men har han en rigtig god forklaring. Han vil sikkert sige undskyld for det. Vi skal altså, ja. Vi siger bare, hello.